Når du har lavet et oplæg, og når du har læst, hvad der skal læses, og sagt, hvad der skal siges, så prøv at se på kortene som en helhed. Se på farverne, se på atmosfæren. Men til sidst, prøv at skrue op for din intuition. Prøv at se på oplægget intuitivt. Velkommen til Tarot på dansk med John V. Og velkommen til endnu en omgang tarot-tips. Den her video den kommer til at handle lidt om atmosfære. Og måske en lille bitte smule om intuition. To ting, især intuition. To ting, som er noget meget stort noget at tale om, og det kan slet ikke blive dækket i slet ikke den her lille korte video. Godt. Det kan være, du læser for dig selv. Det kan være, du læser for en anden. Du har blandet kortene. Og husk, der er videoer her på kanalen, hvordan jeg synes, man skal blande kortene. Men den måde, du blander kortene på, det er jo den måde, som du blander kortene på. Du har stillet et spørgsmål. Du sidder måske over for en anden face to face. Enten en, du kender, måske en, du ikke kender. Der er stillet et spørgsmål. Det kan være, det handler om noget omkring job. Det kunne være, at man på en eller anden måde er kørt træt i sit arbejde. Hvad er det, der foregår der? En, der spørger ind til noget omkring sit arbejde. Hvad er det, der foregår på arbejdspladsen? 3 kort for det. Godt, lad os lige prøve det. Lave sådan lidt en hurtig en her. Og så har vi 3 kort her. Du åbner måske et af kortene ad gangen. Taler om kortet her. Og til sidst har vi 3 kort. Der er nogle forskellige elementer i spil her. Vi har ild, vi har luft, vi har jord. 3 kort fra Lille Arkana. Og så har vi også et hofkort, som jeg tænker står for et andet menneske end spørgeren her. Da det handler om arbejde, så kunne det handle om en leder på arbejdspladsen. Men det er jo ikke sikkert, det er det. Den snak kan man få. Og som regel viser det sig, at spørgeren udmærket godt er klar over, hvem personen her er, når man ligesom taler om kortet her. De fleste mennesker ved jo ikke sådan noget om elementet luft, og måske forskellen på sværdenes dronning, og det kunne være bærenes dronning for eksempel. Men man kan jo fortælle kort, hvad elementet luft, hvad er det for en person, hende her. Kunne i teorien også være en mand. Der er jo også noget elementet vand indover her. Der er jo i hvert fald nogle feminine værdier og noget intuitivt, fordi det er en dronning. Men vi er jo inden for elementet luft. Og så er der jo balance, fordi kortet ligger ret vendt. Og så er der kommet et eller andet svar på et spørgsmål. Det kunne også være, man kunne også gå ind og kigge på, hvad der ikke er i oplægget. For eksempel her kunne vi jo mangle bærende, altså noget elementet vand og følelserne. Der er måske en lille smule i kortet her, fordi det er en dronning. Der er ikke nogen kort fra den store arkana osv. Så man kan sådan tale på kryds og tværs i et meget lille oplæg, som 3 kort jo er. Og få en masse ud af det. Godt så. Det jeg gerne vil frem til her, det er atmosfæren. Fordi, lad os tage 3 andre tilfældige kort her. Og så må vi jo se, om der er meget stor forskel på atmosfæren her. Fordi, prøv at se på de her 3 kort. Jeg er også en lille smule inde på intuition, måske. Nu har vi talt om, hvad er der her? Hvad siger kortene? Vi har også talt om, hvad der ikke er. Og der er måske også kommet svar på nogle spørgsmål. Der er kommet indsigt. Der er kommet... spørgeren har fået, hvad spørgeren er gået efter.
og det er det hele går ud på. Men derudover så er der også en eller anden atmosfære over sådan 3 kort. Er den positiv? Er den negativ? Er den sådan meget neutral? Er den balancerende? Hvad er den? Hvad er atmosfære? Er det rart at kigge på? Er det harmonisk? Eller er der disharmoni? For eksempel. Lad os prøve at tage 3 andre kort her. Er det en anden atmosfære end den øverste? Det er sådan helt tilfældigt, hvad det er for nogle kort, vi har med at gøre her. Der er noget andet i spil. Og det er klart, at det er 3 andre kort, men det er det her med atmosfæren også. Er der noget der siger en noget? Kunne det være intuition, der bliver åben ved, at man ikke sådan ser direkte på kortene, men læser de 3, sådan de sådan, kan man sige, de smelter sammen, eller man kan sige, at det sådan, hvis det var et billede, der hang på væggen uden tekst, der er lidt tekst her, Sværdenes dronning, så er der nogle tal på de andre kort her, et vend og omvendt, sådan farverne, symmetrien, og måske også, ja, der er sådan en del i kortene, man sådan kan kigge på. Kan det åbne op for ens intuition? Så har vi det rigtig gamle tarotkort, og vi så har 3 kort fra den lille arkana, især sådan 2 kort som de her, der vil jo ikke være sådan nogle, der vil ikke være mennesker på. Der er det sådan ren, enten er det symmetrisk eller måske asymmetrisk. Der er også noget geometri i kortene. Og det åbner op for vores intuition. Jeg vil også lave en video med de kort, så jeg sådan mere kan måske forklare, hvad det er, jeg mener med det. Men måske er der også det her inden for Rider-Waite-tarotsættet. Og så har vi de 3 kort her, en helt anden atmosfære. Vi kan tage 3 nye. Det kan være ovenpå, helt tilfældigt. Hvad er der i spil her? Hvad er det for en atmosfære? Så når man er færdig med at tale om symbolikkerne, kortene, hvad står de for, refererer til spørgen og spørgsmålet, og hvad det er, spørgen gerne vil vide og have indsigt i, og hvad er der ikke i oplæg og så videre. Der er sådan noget bagefter atmosfære, der kan åbne op for ens intuition. Og så er det jo sådan kunst at finde ud af, hvad er intuition, og hvad er måske bare almindelig tænkning, eller måske tarot erfaring. Jeg tænker, det sidste gang, jeg sådan tænker, at jeg sådan havde noget intuition, eller det var under en live tarot på engelsk her for nylig, om natten dansk tid, og der var en del mennesker inde, og samtidig, jeg kender jo ikke, mange gange kender jeg jo ikke noget som helst om dem, der kigger ind, især ikke, når det sådan er på engelsk, fordi nogle er inde for første gang, og så er de inde, og så kommer de måske igen, nogle gør ikke, men det er sådan første gang, de er inde, og så bliver der stillet et spørgsmål, og nogle gange sådan, så er det sådan en lille smule relevant for mig at vide deres alder. Og det er jo ikke altid, at jeg sådan lige kan slippe afsted med at spørge om det, og det er jo ikke altid, folk er interesseret i at fortælle deres alder. Samtidig, nogle gange spørger jeg om, hvis jeg har indtryk af, at her er en, som er, det kunne være en, der er meget gammel, det kan også være en, der er meget, meget ung. Nogle gange er det også relevant, og man kan jo spørge på mange måder, men nogle gange kan det være relevant, om det er en i 20'erne, eller om det er en, der er i 40'erne eller 50'erne. Her har jeg indtryk af, ikke ud fra noget, som hun skrev, fordi det er jo ikke en, der sidder over for mig, det er jo sådan en live tarot-tråd, live-chatten, og så jeg kan jo ikke se vedkommende. Og nogle gange har jeg som regel ret i, at de så ligger sådan aldersmæssigt i et eller andet sted, hvor jeg nu tror, de ligger. Men der var en her, hvor jeg tænkte, her er vi altså noget nede i alder. Og jeg spurgte så ind
Ja, det viser så, at hun var 13. Blev vist snart 14. Jeg tror, hun var enten fra et sted i USA, eller var det Canada. Det er også lige meget. Og det er også okay. Jeg sagde til hende det samme, at det er altid godt at lige spørge sine forældre først, inden hun var så inde på, at hun selv havde tarotkort og så videre. Og jeg ved også, at børn er jo uhyggeligt kloge i dag, og nogen kan jo sagtens håndtere det. Og der er jo ikke noget farligt i det som sådan, og slet ikke i det spørgsmål, hun stillede. Hun var blevet forelsket i en anden. Hvis hun havde sagt, at hun var 25, så havde det også passet til spørgsmålet. Måske hvis hun havde været 18 eller 20, havde det måske passet endnu bedre. Men der var et eller andet, der sagde mig. Og det var det var faktisk efter oplevet, efter at jeg så de her kort, hvor jeg tænkte, der er bare et eller andet, der siger mig her, at her taler vi en, som er rigtig ung. Og det viser sig også. Er det så intuition? Måske ud fra kortene. Jeg kan i hvert fald med sikkerhed sige, at det var sådan den sidste gang, at jeg sådan tænkte, her var min intuition i spil. Ikke ud fra noget, hun sådan skrev. Jeg er godt klar over, at det er måske en yngre person, men der var et eller andet, der sagde mig, at hende her, hun er rigtig ung. Så i øvrigt, så skriver jeg jo også på kanalen, at anbefale alder er 18 plus, og altså noget er jo på plads, og det er jo sådan, og det er jo ikke, fordi det er forbudt at komme ind og så videre på den måde. Og havde vidst det på forhånd, havde jeg måske ikke bare sådan lagt 3 kort, men tingene gav mening alligevel, og sådan er det. Pointen her er det her med intuition, når man har 3 kort. Hvad er det for en atmosfære, der er? 3 kort. Frem for en anden, der kan være en helt anden atmosfære. Med nogle eksempler, hvor jeg ikke sådan taler om hver enkelt kort som sådan. Måske heller ikke engang de 3 kort sammen. Jeg ser det også meget i det keltiske kors, for eksempel. Der er også meget sådan, man kigger på til sidst, hvordan er atmosfæren egentlig. Hvis du også lægger til råt kort, så ved du muligvis, hvad det er, jeg taler om. For nogen kan det her virke som det rene volapyk. Også lidt et svært emne, men også et stort emne. Så det er jo bare lidt tarot-tips herfra. Husk at kigge på atmosfæren også, og så også det her med, det kan åbne op for noget intuitivt, som også er meget vigtigt i et oplæg, tænker jeg. Husk, at du kan stille spørgsmål direkte til mig via tarotkorten, og det kan du hver uge her på kanalen, når der er live tarot. Og indtil da, så kan du jo se en genudsendelse her af en live tarot, eller du kan se endnu mere tarot-teori og alt muligt andet. Gå trygt på opdagelse på den dejlige kanal med den holistiske vinkel i højsædet, og tusind tak fordi du så med, og vi ses. Hej. Er der tale om den 6. sans, intuition? Når du har lavet et oplæg, når du har læst, hvad der skal læses, når du har sagt, hvad der skal siges, så prøv at se på kortene, se på oplægget som en helhed. Se på farverne, se på tallene, se på atmosfæren. Men dernæst, så prøv at åbne op for din intuition. Prøv at se på oplægget intuitivt. Måske åbner du op for en helt ny verden, for en helt ny sans. Intuition, den 6. sans, måske.